et sted. Kamera. Hvad er en sækvogn? En trillebør. Nå, så en trillebør da. Jeg kunne bare se en Hvad hjul. fanden? Så bare filme. Oh. En trillebør, seriøst. Det er biler. Det er ikke helt seriøst. Hvorfor? Nu filmer du bare. Nu skal du kigge til. Hvorfor er det sådan en trillebør? Det er den, jeg synes. Først nu på det falder ikke. Det er sgu da sådan en til at køre... Det er sådan en til at køre mursten, hva'? Ja. Det ved du da ikke noget om. Jo. Det er sådan en. Det er ikke sådan en med fladt lag. Nej, det er det sgu. Det er en gammel murbøde. Den er næsten intakt, den skal bare males. Så har vi magnetfisket ind i trillebør. Så bakker du lige lidt, Sille, så morgen kan komme ud. Bak, Maria, bak, bak. Nu skal vi til væk. Så er der trillebør. Så er der en trillebør til salg.